Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som er reklame for firstgrade.dk, som er en tøjbutik, som har sendt os det her sindssygt flotte tøj. Hvad synes du, Sofia? Det er flot! Er det ikke bare fedt tøj? Jo, og der er meget mere, hvor det kommer fra lige her. Ja, det er rigtigt. Vi har fået tilsendt en hel masse fedt tøj. Og det er sådan noget Among Us-inspireret tøj. Jeg har den her på. Det er en hoodie. Det er en hættetrøje. Ja. Jeg kan se. Jeg kan lige prøve, stille mig op her. Hvad synes I? Det er Sonic, og han bliver slået ihjel, ligesom i Among Us. Ja, jeg glemmer, hvad han hedder. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men det er skurken. Det er skurken i Sonic i hvert fald. Altså, jeg ved, hvad det er. Det er Baby Yoda. Nej, jeg er Baby Yoda. Og, det er ham, der ved jeg ikke, hvem er. Men der står, this is the way to electrical. Hvad betyder det? Det betyder, at det her er vejen til electrical. Du ved, electrical i Among Us, ikke også? Mm-hmm. Men der er en masse forskellige fede designs i det her tøj. Og jeg har tænkt mig lige at vise jer noget. Og skal vi også sige, ja, det er rigtigt. Jeg har også en på indenunder. Jeg har en t-shirt på indenunder. Det er den samme som den Sofia har på. Woohoo! Bare sort i sort. Sort t-shirt. Og ja, man kan både få det i hættetrøje og i t-shirt og i langærmet. Og vi har en rabatkode til jer, som giver 10% rabat på, hvis man går ind og køber det her Among Us inspirerede tøj hos First Grade. Hvad vil du sige? der er ingen lommer. Nej, der er ikke lommer. Men det er super fed kvalitet. Ja, jeg hører den er rigtig dejlig, dejlig lun, ikke? Ja, og den er også mega tyk, så man fryser ikke. Nej, det er rigtigt. Den er nemlig tyk i det. Så den er super, super lækker, hættetrøjen her. Men skal vi ikke vise noget andet, vi har fået? Woohoo! Boom! Der var en hel masse her. Oh my god. Kan vi lige prøve at vise noget af det, vi har fået her? Det er også en hættetrøje. En sort hættetrøje. Og der er igen Baby Yoda på her. Baby Yoda! Super, super lækkert. Fed kvalitet. Så er der denne her. Der kan man tydeligt se det der Among Us, ikke? Med knoglen, der stikker op der. Så der er Emergency Time. Super fedt. Jeg synes, det er nogle super fede designs. Den næste er med Baby Yoda. Super flot. Der er en t-shirt her. Baby Yoda og hvem er det? Og så står der Orange Self Report. Green Sus. Baby Imposter. Use the Force. Og så står der her Cruzard. Use Flame Breath. Den er fra Pokémon, ikke? Pokémon, og det der, det er fra Star Wars, ikke? Så har vi denne her, flotte røde en. Og er det den samme, ja? Ja, og det samme Emergency her. Emergency Time. Den samme her, bare blå og med hætte og langhjemme. Der kan få lidt en fornemmelse af, hvilke farver og hvilke trøjer der er. Så er der denne her. Også super fed farve, synes jeg. Synes du ikke, Sofia? Jo. Jeg synes, de er super lækre. Og som sagt, man kan købe tøjet herinde på firstgrade.dk. Og vi lægger også links nede i videobeskrivelsen. Og også den rabatkode, der er. Sådan der. En hættetrøje. Super lækker. En hættetrøje til. Og en hættetrøje mere. Det er faktisk den samme som den, jeg har på. Det er den samme som jeg har på her. Ja. Wow. Det er ikke Baby Yoda, det skulle jeg lige til at sige. Nå, men som sagt, vi har en rabatkode til jer, hvis I kunne tænke jer noget af det her tøj inde på firstgrade.dk. Og rabatkoden, vi skriver den også nede i videobeskrivelsen, den hedder SVFAMILY10. Og det giver som sagt 10% rabat på køb af denne her helt nye kollektion i øvrigt. Den er helt ny, denne her kollektion. Vi er nogle af de første, der har fået den. Så tusind tak til First Grade for at have sendt det her super lækre tøj. Men nu er vi i gang, Sofia, med at vise Among Us tøj og sådan noget. Så tænkte jeg, så kunne vi lige så godt... Skal vi ikke tage et par runder Among Us? Det kunne da være super fedt. Så lad os gøre det. Okay, det er lige at starte et spil. Starter du et spil? Ja, okay. Så, Sofia. Er der en poster? Det vil jeg ikke sige. Oh. Det er fjollet. Nice. Emergency. Hvad skete der? Hvad skete der? Hvad skete der? Alle skriver what? Jeg skriver lige Thomas. Black sauce. Hvem er det? Det er dig. Hvad har du gjort? Har du jeg ventet? Jeg har gjort noget. Har du ventet?
Ej, hvorfor stemmer du på mig? Hvad du var? Har du ventet, eller hvad er siden, at det... Det er ikke mig, der har kaldt sig nede. Skal vi ikke stemme på blå? Okay. Jeg stemmer blå. Yes, jeg har stemt blå. Spændende, spændende. Ej, Sofia, nu rører du ud. Nu kunne du lige så godt bare se det. Far. Var du Jeg tror du. Ja. Det får vi se. Ja, hvad? Ej, hvad gjorde du, siden de kunne se det? Jeg har ikke gjort noget. Nå. Jeg stod stille. Du må ikke se. Nej, jeg må ikke se. Jeg må ikke se. Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg skal her. Starch. Skal der fikse nogle ledninger her? Jeg holder øje med dig, farmand. Ja, gør det. Jo, gør det. Nogen har lukket dørene. Jeg skal da væk herfra. Jeg holder øje, og jeg ser, hvis der er nogen, der dør. Der er nogen, der har lukket dørene. Nu skal jeg væk her. Og du må også meget gerne se. Så passer det mit arbejde. Jeg kan se et... hvad? Der er nogen, der døde lige herover. Nå da. Se hvad jeg sagde. Det kunne da godt se. Skal jeg vide, om jeg har noget at få lavet min task? Men jeg så godt, hvem der gjorde det, men jeg vil ikke sige... Nej, du skal ikke sige noget. Electrical? Jeg har lige stået electrical. Ja, det er grund, den døde en i electrical. Men jeg har lige stået der. Ja, det ved jeg. Det er grund, at den dræbte om bag det der. Nå. Og du stod jo helt foran. What? Jeg så det. Altså, jeg synes grønt var sås. Mørkegrønt var sås. Jeg synes dark green. Jeg synes lysegrønt var sås. Jeg tror, han lukkede dørene, ham den... den grønne der. Jeg tror, det er ham, der har... Jeg tror, det er self-report, det der. Tror, det er self-report. Så... Nej. Altså, det var det første øje. Nu ryger gul ud. Skal jeg sige dig, om den var eller ikke? Den var. Var den? Ja. Du kan se... Nå, men derfor kan mørkegrøn jo også godt være, ikke? Ja, men jeg vil ikke sige, at det er mørkegrøn. Der er lige nogle ledninger, der skal fikses her. Jeg spurgte, at det var sådan set. Sophia X. Så drejer sig rundt. Ja. Sådan der. Jeg skal nok holde øje med dig. Okay. Og der var en masse ting, jeg kunne gøre. Og det er det, jeg skal nok sige til dig, hvis du skal passe på. Ja. Jeg tror, jeg skal passe på, fordi mørke grøn står lige sådan her. Nej, jeg vil ikke have, at du skal passe på, Mona. Og nu er der noget. Ej. Jeg tror, mørke grøn er lige bag ved mig. Men måske er han ikke så sås, som jeg troede. Det må vi se. Det kan godt være til fejl. Nå, hvad skal vi her? Jeg tror ikke. Vi skal op i admin. Det er herop. Upload. Der var en, der var. Der var en, der døde her. Ja, ja. Og det lignede, det var mørkegrønt. Så er det jo ikke mørkegrønt, der er imposter. Nej, jeg siger... Nej, mørkegrøn er altså ikke død. Men jeg sagde, at det lignede mørkegrøn dræbte. Nå. At den gik lige sådan her, og samtidig dræbte den. Rød er død. Det var ikke kig, mand. Nej, jeg så rød. Ja, det var... Det var kafeteriet. Jeg tror, at ham der, han har lige hoppet ud af spillet. Det er han. Så er det jo lidt vigtigt, at... Jeg ved. Jeg tror ikke længere, det er mørkegrøn, så havde han slået mig ihjel op i elektrikeren. Okay, hvem tror du så? Det kunne være, at tiden stadig var... Jamen, så må det næsten være ham chatter der. Jeg tror ikke længere, at det er mørkegrøn, og blå er lige gået ud. Så, nu må vi se. Jeg tror, mørkegrøn havde slået mig ihjel. Fordi mørkegrøn stod lige ved siden af mig i elektrikeren. Nu rører han ud i hvert fald. Nu må vi se. Skal jeg sige det? Ja. Det er. Hvordan? Sådan. Så vandt far? Ja. Hey. Skal vi prøve en gang til? Ja. Okay. Nå, vi starter om 3, 2, 1. Nu. Og der er kun én imposter. Er det dig, Sofia? Nå. Det vil du ikke svare på. Har du lige saboteret lyset?
Hvad så, Sofia? Går det godt? Ja. Laver du dine tasks? Måske. Ja. Måske? Hvad betyder det? Har du ikke nogen tasks? Jo. Eller er det kun fake tasks? Jo. Ja. Så. Så er det der. Jeg tror også, du er. Vent sådan helt til. Måske? Ah! Jo, hvor blev du af? Jeg gik, men du så det. Ja. Hej. Hvad så? Har du ikke set mig? Nej. Ja? Jeg hørte dig. Hej. Fjern dig. Hej, hej. Ej. Yes. Jeg er død. Er du? Og du sagde yes. Er du? Jeg er død. Må jeg se? Må jeg se? Ja. Jeg døde lige foran næsen på dig. Så du det, ikke? Skal jeg se, om jeg er? Jamen det er du ikke, for der var én imposter, og det var ikke dig, der slog mig ihjel. Ja. Hvem vil du stemme på? Du skal skynde dig stemme. Jeg gider ikke stemme. Nå, der er to på gul. Gul røg ud nu. Nå. Jeg er på mig selv. Gul var ikke imposter, skal jeg. Desværre. Der er én tilbage. Jeg tror, det blev eller orange. Nå nej, så tror jeg bare, det blev. Den, der følger efter, skal være med. Oh. Nå, så er det orange. Mr. Cheese Sass, siger han. Det er cheese. Nej, det er osten. Det er osten. Ej. Ej, Sofia, nu er du ud, og du er ikke imposter, jo. Ej, så tager krumme. Nu skal jeg veje. Jeg vidste godt, du ikke bare, der er kun én imposter. Ja. Det var ham med osten på hovedet. Hvorfor stemte begge to så på mig? Nå. Sofia, skal vi sige tak, fordi I så med? Hej, hej. Tak, fordi I så med. Tak, fordi I så med på den her video. Og som sagt, tusind tak til firstgrade.dk, der har sponsoreret det her super lækre tøj. Skynd jer over på deres hjemmeside. Vi har smidt et link nede i videobeskrivelsen, og også en rabatkode til 10% på den her nye Among Us-kollektion derovre. Så skynd jer over og se, hvad de har derovre. Men tak fordi I så med. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej.